Indtil nu der har det altså knippet med tricksene for Cristiano Ronaldo i den her VM-kvalifikation. Den har faktisk været lidt af en fiasko for Portugal. Og presset fra hjemlandet på holdet her, det er altså enormt. Nu har de gemt sig i Sverige for at varme op til braget i Parken på lørdag. De har gemt sig godt bag hegn i en fjern svensk provinsby. Men presset kan de portugisiske spillere ikke skjule sig for. There's no way to hide, you know. Inden kampen i Parken er portugiserne 7 point efter Danmark og helt ude på kanten af en fiasko. They got themselves into a very critical situation, and there's the risk that they won't be in the World Cup, which is something that the Portuguese citizens now and the Portuguese supporters are not used to. Dos grandes objetivos é ganhar a Dinamarca para ganhar mais confiança, porque sabemos que dependemos deste jogo para estar no Mundial 2010 e temos que ganhar. O nosso objetivo é ganhar. Men troen på egne evner har de stadig. We have the best football players in the world, you know. They're all very well trained, and they know how to deal with the pressure, and they know they have to win these next 2 matches, you know. Lars, der er altså et kæmpe pres på Portugal forud for den her kamp. Hvordan kan I vente til jeres fordel? Jamen, det ved jeg ikke. Der er også pres på os. Altså, vi spiller på hjemmebane, og folk inde i Parken forventer, at vi leverer et godt resultat. Så selvfølgelig så skal Portugal have point ud for kampen, men det skal vi også helst. Vi vil gerne til Sydafrika også, så presset er lige så stort på os. I er altså 7 point foran dem, som det lige ser ud nu. Hvordan kommer det til at smitte af på kampen, tror du? Ja, man kan sige, at vi kan jo bedre leve med et enkelt point. Det kan Portugal ikke rigtig bruge til noget, så det må vi da håbe, at vi kan drage en lille smule fordel af. Men vi er også en type hold, der ikke kan gå ud og spille på et uafgjort resultat. Det kan man gøre, hvis man kommer længere hen i kampen, hvor den selvfølgelig står uafgjort, ikke? Men som udgangspunkt, så går vi ud for at vinde kampen, og det gør Portugal selvfølgelig også. Og hvem er egentlig favoritter? Det ved jeg ikke. Altså, hvis du kigger på de spillere, Portugal har, jamen, så taler det vist for sig selv, at det er et hold af større stjerner, end vi har. Men vi har vist, at vi har et godt kollektiv, og når vi får det til at fungere, så er vi rigtig svære at spille imod. Så det ved jeg ikke. Vi spiller på hjemmebane, men de har de store kanoner, så det er vel meget lige. Som med andre ord sagt, det gælder jo meget, meget vigtige point. Så hvad kommer man til at se fra jeres side af? Bliver det en hård fight, eller bliver det flot spil? Jamen, jeg håber da, at det bliver begge dele. Altså, der er ikke nogen tvivl om, at vi skal arbejde stenhårdt for at få lukket de der rum ned, der er på banen, så de der individualister ikke kommer til at bolde sig. Så det bliver stenhårdt arbejde, men vi vil også gerne forsøge at spille flot fodbold. Det er jo lidt filosofien på det her hold, så det vil vi også prøve på. Tak fordi du var med her, Lars Jacobsen, og held og lykke på lørdag.